Au, jeg er jeg ikke lige god til noget det her, syv. folk De bliver... siger, der er en død fange hernede, skift. Den er modtaget, jeg kommer lige med bedre kom, kigger. Vi skal gå til kantinen, kom. Han ligger her i hjørnet. Hvor? Jeg tror han er herinde, måske han er kravlet herinde, da de har åbnet lige før. Der er låst, der er ikke nogen herinde. Er det nu? Mm. Hvorfor låser du? Kan du ikke op med hænderne, med? Lås lige hende lige. Lås op. Lås lige op, du. Nå, jeg tænker vi vil gerne ud herfra. Tid Rasmus. Og så tænker jeg, du trykker ikke kan du ikke på nogen panikknap eller noget. Kan du ikke, giver du ikke lige din telefon til hende? Lige hurtigt. Åh, jeg kan godt lige give hende min telefon. Du trykker ikke på noget. Skal jeg jo nogen finde noget af det her? Rasmus? Hey, op med hænderne. Ja. Op med hænderne. Hænder her. Ja, tak. En hver. Og så tænker jeg, at... Men hvordan kommer vi ud herfra sådan nemt hurtigt? Så tænker jeg, at vi går. Løs den der op og træk nogle overfaldsalarm. Så går I ud. Ikke lov til at tage. Kom. Ui. Du bevæger dig, så dør du. Du gør noget, hvis du begynder at løbe eller noget. Jeg troede ellers, vi var så gode venner, Katja. Stå lige stille derinde. Du skal da ikke stå herude og rådne op. Okay, bare gå. Altså, vi kan også bytte. Du viser vejen ud. Vi kan også bytte, så kan din kammerat komme til at stå sådan her. Hvordan ser det? Får I også skrevet ud af det fængselssystem her? På en eller anden måde? Ja, ved at tage den tid, I har herinde. Nu skal du ikke spille dum. Jeg spiller ikke dum. Det er bare en stikvest, det der. Jeg kan tage den af og stikke dig. Jamen, jeg tænker, vi skal ud herfra. Kom. Hallo, kammerat. Det er dig, der skal føre an. Dig med hænderne. Hvor kan du gå til det her? Nej. Prøv noget, så slicer vi din kammerat. Og så må du stå der og hjælpe ham op med... Nå, men jeg tænker, vi lige har et beat, vi kan lukke. Stop det lidt. Det. Du skal i hvert fald lige hoppe en gang, mester. Nå, men jeg tænker, vi lige har en bil, vi kan låne. Ikke lige her. Nå, men hvor er den bil hen? Jeg holder en der nu. Hvorhen? Den, eller hvad? Ja. Nå, jamen, så må vi jo gå ned. Du skal lige hoppe, Lukas. Nå, jamen, så må vi jo gå ned. Kan du høre, Lukas? Jeg snakker ikke, så det... Okay, det... fanden. Kom! Jeg skal ned og hente den bil her. Du vender dig om og begynder at gå stille. Ja. I vil jo gerne hjem til kone og børn og familie, sådan nogle ting, vil I ikke det? Jeg har ikke kone, børn og familie. Så nemt er det. Det siger jeg ikke. Det er hunden, så du skal med kone. Nej, jeg har ikke. Skal vi have nøglerne ind til de der sweet rides her? Vi skal bare have nøgler til den ene, så tænker jeg, vi tager den ene af dem med. Så tænker vi tager den anden med, Rasmus han kan få lov til at blive, fordi der skal ikke ske Rasmus noget. Rasmus er sød nok. Ja, yeah, så vi tager den anden med, så kan Rasmus få lov til at blive. Hvad siger du til det, Rasmus? Du er okay, så sød, ikke? Jeg synes, I skal efterlade os begge. Jeg giv mig et par nøgler. Bare lige have med ud til porten derude. Jeg er ret sikker på, at du kan sætte dig ind og køre den. Okay, vi kan lave en aftale, Rasmus. Ja. Når vi kører ud på den. Jeg skal søge efter nøgler, så du bliver nødt til at give mig nøgler. Så hvad? Du får lov til at hoppe ud, når vi kører ud på den. Yes, vi tænker, at du kan få lov til at sidde her, og så tager vi din kollega med ud til porten. Jeg synes, I skal efterlade os begge, Katja. Vi kan komme igen på den. Jamen, vi åbner bare op.
tage ham med os ind i bilen, så bliver de begge til lov til at gå. Den. Katja, skal lige hoppe en gang til. Så hopper I bare ud af bilen og det andet, og så kommer vi væk. Så må jeg bruge jeres magic beeper. Kom. Jamen prøv at vent lige, Lukas. Hvis det er, så kan vi lige give dem et forspring, så kan de få lov til at lave et opkald til politiet. Nej, hvor fanden skal de det? Åben! Åben! Åben, eller skal den hals over? Tak for det. Nej, nej, vent. Vi, Rasmus, så går du ud. Så har vi lige en ven med din kollega med, lige bare lidt af vejen. Tone, må du have det godt, Rasmus? Ja. Ja, han har taget den. Jeg havde lige pludselig to knive derinde. De har taget 07 med. Det må tage, han er her på banken. Det var Katja, og så... jeg kan ikke huske, hvad den anden hedder. Lukas eller Mikael. De er på vej ind til Midtbyen. De er på vej ind til Midtbyen, siger 07 over radio. Jamen, det er modtaget. Jeg har sagt det videre til dem. De er på vej ind til Midtbyen, siger... Den er modtaget. Jeg ligger lige ude i vejkanten. Det er været lige at påkøre mig. Gentag 07. Jeg ligger ude i vejkanten. De valgte lige at påkøre mig. 07, han ligger i vejkanten. De har påkørt ham. Et eller andet sted på motorvejen, tror jeg. 67. Ja. De får at vide, at Hvad så? Katja og ham med dyven, jeg kørte med, de havde lige pludselig to knive. Åh, for satan. Mhm. Okay. Så havde de fået mig til at åbne op ind til, hvad hedder det, køkkenet deromme. Fordi de sagde, at der var en død mand deromme. Og så havde de lige pludselig de der to knive frem på mig. Og lige pludselig så var 07 der også. Og han viste heller ikke, fordi jeg ikke haft mulighed for at trykke panikknap eller advare ham. Okay. Hvad er det her for bil, der holder her? Jeg ved ikke, hvem det er. Han er lige kommet. Er du okay, 07? Negativ. Er politiet ved dig? Men de har en af vores biler, de stjæger. Okay, så de har en af jeres. Hvad? En Rebel. Okay. Sort Rebel. Okay. Jeg kan ikke give dig mere ud over det. Jeg kender ikke nogen pladen. Den tilhører ikke nogen af os som sådan. Okay. Og 67 med en melding. Vi har en defektsbetjent Rebel, de kører i skift. Han sagde noget om, de kørte ned mod den. Er det din Rebel eller den anden? Jeg ved faktisk ikke, om det er min eller hans. Prøv lige at tjekke din GPS. Ja, kør mig lige ned. Prøv lige at tjekke din GPS på din vægt og din rest. Det er ikke nogen af vores navn. Jeg har ikke købt den bil, som I har. Vi skulle ind til. Ja, min bil holder derinde, eller også holder hans bil derinde. Jeg ved ikke, om det er min eller hans. Men, skulle vi blive heroppe eller hvad? Ja, vi skal bare lige køre ind på, i fængsel med resten. Helt tilbage, eller hvor vil du hen, Rasmus? Ja, bilen holder længere. Vi havde to biler, den ene holder hernede også. Jeg kan lige finde ud af, om det var den, jeg havde, eller den, den syv, han havde. Jeg har den ikke i jeres garage, eller nej, vi har dem i en fælles garage heroppe.
Okay, super, så man kan ikke sætte... Jeg holder en hernede i hvert fald. Ja, det er enten hans eller min. Jeg kan se, hvis jeg låser. Ja, bare brudet. Om de har min bil? De har din bil? Ja. Jeg har i hvert fald ikke nøgler til den her. Okay. Du kan ikke gå i garage og bare se noget, som det der lærte. Det er da ikke særlig rart egentlig. Nej, det kan jeg ikke, fordi det er ikke en bil, jeg har købt. Nej, okay. Vi prøver lige at køre til de andre patienter, ikke? Der er noget mere, så bare lige kontakt. Jo. Eller bare lige kontakt. Kommer de bad boys måske. Jeg føler mig helt som SWAT. Bad boy, bad boy. Der var ikke så meget at gøre. Lige pludselig så havde de bare to store dagger til min hals. Jamen hvor havde de det fra? Det ved jeg ikke. De har læst en masse bøger på det seneste. Katja har læst bøger, mand. Katja har læst bøger, ja. Tror du ikke at blinke kloge? 05, det kan godt være, at du skal have dine våben fremme, fordi at de har knive herinde. Lige udenbart, så mener jeg ikke, at vi har flere i fængsel på nuværende tidspunkt. De fleste sover bare i deres sæde. Hun er herinde et eller andet sted, så jo. Hun er herinde et eller andet sted, hun har lige ringet til mig. Er Katja herinde? Mm. Hvordan fanden er hun kommet ind igen? Hun kørte væk? Ja, det er ligesom om, at det kunne hun ikke rigtig. Nej. Nej. Hun blev sgu lige i handet. Det var det. Nej, det mener I ikke. Så hun er bare blevet sat ind igen, åbenbart. Okay, det er klart. Så hun kunne bare ikke flygt. Det er også uendeligt. Rasmus, hvor er du henne? Jeg er inde i fængselsskift. Den er modtaget. Slut herfra. Ah, det er fandme løgn. Er de blinde, eller hvad? Ja, gennem de er. Det var fandme utroligt. Ej, det er jo så galt, at det er komisk. Er det clear? Altså, I gik alle sammen lige forbi hende. Jeg var den sidste, så tog hun mig ting til at banke igen. Motor.
du okay, 0-7? Ja, jeg har da set bedre dage. Altså her, jeg havde ikke nogen mulighed for at sige noget til. Hallo. I går lige væk. Nu skal lige have en, det som vi kalder en adfærdsregulerende samtale. Hun tager lige bare en snak med hende, så... Søtrøjende. Jeg kunne jo ikke gøre noget for 07. De havde to knive til mig, du allerede fra start af. Jamen, da jeg sad i bilen, der trykkede overfaldsalarm 2 gange. Hvor fanden får de knive fra? Det aner jeg ikke. Altså, første dag catcher hun... Første dag catcher hun kom ind, der sagde hun, der var en mand nede for enden, hun kunne snakke med. Sådan skulle sikkert have... Jeg har sagt det videre til Niklas, men han... Tog en lille smule let på det. Så er det sgu sikkert ham. Kunne jeg forestille mig, hvor man kan gøre et eller andet. Er der andet usædvanligt, hun har gjort herinde? Hun har været en del på bibliotekerne. Ja, kan vide, om det ikke er noget, man kan gøre derinde, og så skal man give hende det, og så udlevere han et eller andet. De har i hvert fald været meget interesseret i at låne bøger. Ja, så er det sikkert, hvad det gør. Forestil mig. I Katja, hun er ikke en, der er decideret ad. Hvis der er noget, der er sådan herinde, der er spændende, som hun kan få noget ud af, tro mig, så udnytter hun det til det yderste. Så det er nok... Men var de flere, der flygtede, eller hvad? Eller var det noget, to. Hvorfor hun så ikke... Hvorfor hun så ikke kom med? Det ved jeg ikke. Det var den anden. De siger, at hun kom tilbage af sig selv. Okay. Nå ja, det er det der med, at det er lidt som om hun ikke kan flygte, bare. Ham den anden, hvordan fanden kunne han så flygte? Det forstår jeg ikke. Jeg ved stadig ikke, hvad han hedder, om det var Lukas, eller hvad det var. Han... Jamen, var det ham, var det ham, de holdt og vendte på derude, eller hvad? Nå jo, jeg har sgu da til at stå på min notesblok. Ja, det kan godt være, det var ham, der havde vendt. Det tror jeg måske, det var. Det var ham, der... Han var jo færdig med at afzone, det var nok derfor. Lukas har... Så han kom tilbage jo også, og så han afzone. Lukas, han havde 50 måneder. Jeg tror, det var ham. Ja, så det er nok der, han nok kom ind igen, og så han afzone, og så han rød ud. Så... Men ham kan I jo så lige efterlyse os. Ja, det gør vi også. Vi har det hele på GoPros. Jamen, det gør vi også. Vi skal nok få efterlyst ham også. Men nu tager det vist en snak dernede med alt muligt også, og så lad os lige... Ja, jeg prøvede ellers at signalere til dig 07, at der var noget galt ved at tage hænderne op, men du kunne ikke se igennem døren. Nej, det er sjældent, man kan det. Jeg turde sgu ikke at trykke på overfaldsalarm eller noget, mens de var så tæt på med knive, så... Altså, det var sgu da godt, der ikke skete noget yderligere i hvert fald, det er... I fik vel min overfaldsalarm, gjorde ikke det, dengang jeg ringte? Jo, den fik vi et par gange i hvert fald, men okay, vi stod nede på CP, man stod og flok dernede også, så det er... Så der var også ved at være ballade dernede, så det... Modtaget. Jeg kunne bare se, at... 07 han var kørt væk sammen med dem, og I kørte ned mod fængsel, så var jeg sådan lidt, nej, 07, det er 07, vi skal efter. Ja, jeg så jo også bare lige køre forbi mig her, så var jeg sådan, ja, det er så fint, nå. Det her. Jamen det, der var simpelthen så meget snak over den radio der, så det, jeg blev så forvirret, da jeg skulle køre, så det skete, ja, okay. Altså, jeg gav Katja en telefon, men jeg havde åbenbart en telefon mere på mig, så. Nå. Er det klart? Det var måske egentlig den telefon, som Katja, hun skulle have. Den får hun ikke. Åh, for helvede, mand. Hvor har jeg bare ondt i min ryg nu. Ja, jeg sygemelder mig. Inden du sygemelder dig, kan jeg få at vide, hvordan det gik med min prøve? Af helvedes til. Nå. Ja, det er også træls. Den kan vi lige tage bagefter, tænker jeg. Før du går på sygeholdet? Ja. Hold da op, mand. Hvad fanden, Jacob? Det var da noget en tur. Ja, for helvede. Det må man da sige. Havde du da heller ikke lige regnet med, at man kunne åbenbart få fat i herinde, hva'? Nej, det skal vi lige have kigget på det der, når jeg lige kommer tilbage fra min sygemelding. Ja, det tror jeg er en god idé. Hvis han er Niklas, så er han heller ikke ligeglad med at være ærlig. Nej, det er det. Jeg tænker, du informerer Niklas om... Ja, det tænker jeg. Gud fanden, jeg gør. Ja, det er vist rimelig vigtigt, at Niklas ved det da. Altså, jeg har sagt det til Niklas, men han strøjte bare sådan stille og roligt væk. Ja, jeg tror, det er fordi, han ikke ved, hvad manden dernede giver. Så hvis han finder ud af, at man kan få det der dernede, og jeg ved med, at det ikke er det, som man kan få fandt.
Ja. Hun var forresten også meget interesseret i kubanske cigarer. Jamen, så kunne jeg prøve at forestille dig, hvis du nu kan rive sider ud af en bog, ikke? Mm-hmm. Hvad kan man folde det til? Ja, hvad kan man bruge? Nu tænker jeg bare holdt. Hvad kan man folde papirer sammen? Mhm. Så kan du få en lille, så kan du få en lille papirskugle. Jamen, prøv at forestille dig, hvis du går ned og giver de papirer til ham der, hvad kan han måske lave dem om? Jamen, han kan jo nok bytte dem for et eller andet. Ja, hvis han nej, når han ikke har penge til at købe dem, jeg køber, så ja. Ruller han sin egen kubanske cigar. Lige præcis. Og så får hun dem, og så giver hun dem tilbage for noget andet. Du ser, hvad jeg mener. Mm. Ja, jeg tror, det er der, den ligger. Jeg tror, det er der, den ligger. Det kunne jeg forestille mig i hvert fald. Jeg har jo ikke selv set ham manden dernede, eller noget som helst, men jeg kunne forestille mig det. Du siger kubansk, hvis hun har spurgt om det, ikke? Du kan få lov til at se ham. Ja, men du står over 44 hende dernede, så måske ikke gå dernede og lige vi skal. Nå ja, den havde jeg helt glemt. De står så langt væk. Ja, så de står nok nede ved ham. Han kan forestille mig, at han står dernede i hjørnet dernede. Det gør han også. Ja, nok nede ved ham, de står vel lige. Ja, ja. Ja, ja. Nå, jamen, så kommer jeg heller ikke i seng i dag i 67. Nej, men vi skal bare tilbage og have lavet de der dejlige to kadettelevering, vi mangler. Ja, det kommer også lidt til at tage en time som. Nej, hvis det sidste gang, vi lavede den, der gik det rimelig over. Ja, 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 ja. Skal I lave to kadettelevering? Det var fordi, efter det, der skete i går, så valgte vi sidst. Vi da valgte, lad os tage den i morgen, så laver vi den op. Hmm. Vi vejede begge to på for at komme her. Ja, vi skal bare. Det kunne jeg eddermame også godt høre i telefonen, da jeg ringede efter hjælp. Hvad vækler? Ja, vi kommer. Vi skal bare lige helt ned på hospitalet i. Det kan jeg sygt. Så siger 44 til mig. Er det bare en dårlig undskyldning til at ses med mig igen? Så var jeg jo sådan. Ah, men for helvede, jeg vil ønske det var. Men det er det ikke. Nu kommer de igen. Ja, nu kommer de sgu gøre det der. Mhm. For satan da. Vigtig viden, ligegyldig info. Hold det op. Hold det op, mit hoved, det snor. Hold det op. Kan vide, om det er fordi, du er blevet kørt ned, eller fordi du ryger nikotin? Nej, prøv at høre. Nikotinen har gjort mig noget i lang tid nu. Det kan være, det er nogle mange stærke cigarer. Det er sgu meget gode. Du må gerne få en, når det er, at du engang... Nej, ved du hvad, du får sgu ind, når det er, at du får en lederstilling, så får du sådan en gave af mig. Så aldrig. Behøver jeg ikke om, at jeg er blevet skudt? Evighed, skal det. Nå. Nå, de her. Katja har noget, kan vi sige. Foran alle sammen. Ja, tænker jeg. Det var ikke det, der var aftalen. Katja. Hvad? Det er jo heller ikke aftalen, at du skulle stå og tro dem, vel? Så jeg tænker bare, du kommer i gang. Så jeg skal forklare dem det hele, som jeg sagde til dig, eller hvad? Jeg tænker, at nu har du gjort noget mod dem, som jeg synes, du skal undskylde over for. Jeg ved godt, du er mere mega svært ved at sige undskyld, ikke? Okay, Rasmus, undskyld, fordi jeg gjorde det. Jeg ville ikke gøre det noget, men jeg var frustreret og sur. Det er i orden. Også til dig, undskyld. Fordi vi tog dig med ud på motorvejen og kørte. Bare over. Hvad? Ja, det gør ikke noget. Det er så fint. Jeg havde ikke intention om at ville skade jer, men jeg ville bare gerne ud, fordi jeg var sur. Tak, Katja. Det er fandme stort at kunne stille sig op for så mange mennesker og sige, man har fejlet.
Nå, Katja, nu er det op til de to herrer her, om de ønsker at anmelde det her. Eller om de synes, at det er straf nok, det du har fået. Ja. Jeg tænker ikke, at der er yderligere behov for at anmelde noget som helst, så længe det ikke sker igen. Skal vi ikke sige det, Katja? Jo. Perfekt. Hun er stadig i våben på det. Nej, jeg har ikke. Nej, det har hun ikke. Jeg har taget det. Den her telefon, hvor du fået den fra, Katja? Hvad? Jeg tror, hun har taget den telefonen fra mig. Er det samme sted, eller hvad? De er hans telefon. Det var ikke mig, der fik den. Nå, no, sådan. Du fik den der. Ja. Så kan jeg ikke mere med det her, vel? Nej. Det er godt. Så må I have en god aften. Tak for at I kom. Ja, det er tak. Det var sgu da mærkeligt, at jeg skulle stå og sige undskyld for alt alle de andre. Jeg tror, det er bedre, end du får ekstra tid i fængsel, Katja. Beklager, men jeg er bare sur frustreret. Hvad er du lige pludselig gået op i at læse? Nej. Nå. No. Det er bare, jeg kan se, at du har lånt rigtig mange bøger, og det er nogle bøger, jeg selv læser, så det ser mega spændende ud. Mm. Hvad er det på det? Er I okay? Ja, sådan nogenlunde. For jeg ønsker ikke, der skulle ske noget, men ja, et eller andet vil jeg prøve at gøre for at komme ud. Det er bedre at sætte sin straf ud, Katja. Men hvis man er blevet behandlet, som man er blevet, så tror jeg også, du... Ja. Vi har behandlet dig fint i hvert fald. Ja, som du sagde, jeg hørte også, jeg sagde, jeg... Men som jeg også sagde, det var, jeg ønskede her ikke, der skulle ske her noget, så... Altså, 07 blev i hvert fald kørt ned, som jeg forstod det. Ja, det var Lukas, der kom til det. Men han gjorde det ikke med vilje videre. Det er lidt som om bilen, den hoppede lidt. Mm. Så ja. Jeg tror godt, du må gå tilbage til arbejde, Katja. Hvad? Jeg siger, jeg tror godt, du må gå tilbage til arbejde. Hvad for noget arbejde? Nu, jo mere du arbejder, desto hurtigere kommer du ud. Nå. No. Så du kan gøre rent eller tjekke elskab. Yes. Skal vi snakke noget, Tjur? Ja, det skal vi da. Jamen, jeg får bare mine ting, når jeg kommer ud, ikke? Jo. Og jeg håber altså ikke, I tror, at jeg er et ondt menneske, fordi jeg gjorde det der. Nej. Lad os bare håbe, det bliver en lærestreng. Yes. Det var akavet. Tell me about it.